Hej, jeg vil nu prøve at forklare, hvordan vi har lavet nogle af vores diagrammer, som vi har haft med i opgaven. Og derudover vil jeg også prøve at komme med nogle af vores konklusioner, som vi har draget undervejs. Først og fremmest, hvis jeg skal lave et diagram som det her oppe, så der viser fordelingen af elever i folkeskolen og elever på privat og friskole over perioden 2010 til 2014, gør jeg følgende. Jeg går først op og markerer de data, jeg gerne vil have med i mit diagram, som i dette tilfælde er det, der er markeret heroppe, hvor vi ser årene, og vi ser det antal elever, der henholdsvis er i folkeskolen og på privat og friskoler for perioden. Derefter går jeg op og trykker på min diagramknap, og der kan jeg så vælge mellem nogle forskellige diagrammer, alt efter hvad for et jeg synes, der egner sig bedst. Vi startede faktisk med at lave det her, men vi synes, det var rigtig svært at se udviklingen, i hvert fald for elever på private friskoler, som er de røde i det her diagram. Derfor valgte vi først det her, som vores diagram, der illustrerede det, vi gerne ville vise. Og bagefter så gik vi ind og lavede det til et områdediagram, som egentlig bare markerer det område, som I kan se her. Altså at det blå, det er området, hvor at der er elever i folkeskolen, og det røde er elever på privat og friskole. Og der kan vi så aflæse, at der er i perioden en stigning i privat og friskoler, altså antallet af elever, og tilsvarende så er der et fald i antallet af elever i folkeskolen. Så det er måden, man laver sådan en type diagram på. Så har vi været inde og skulle lave hvis vi for eksempel bare skulle lave antallet af elever på privatskole, så er det faktisk de her tal herover vi har markeret. Det ser lidt rodet ud, det kan jeg godt se, men der har vi simpelthen bare hævet i tallene, altså byttet rundt på dem, så vi kunne få lige nøjagtigt den data med, som vi gerne vil have med. Hvis man ser her, jeg hiver det her op, så passer det selvfølgelig ikke mere, fordi at det er nogle andre bokse, der er markeret til diagrammet hernede. Der kan man så gå ind og hvis man gerne vil have en tendenslinje, som den linje vi har her, der fortæller noget om sammenhængen i de data vi har, så kan vi gå ind og trykke på denne her, hvor man så kan lave en tendenslinje og vælge hvad for en man lige finder passende til det data man har. Og vi har så valgt den lineære, som så er den man kan se her, og der kan man så se hvad er i anden så bliver. Jo længere eller jo tættere er i anden er på 1, jo mere kan man sige, at der er sammenhæng mellem vores data. Så der er vi meget tæt på at have sammenhæng mellem vores data. Det vi så har konkluderet, det er, at der er en flugt til privat- og friskolerne, og det har der været over perioden 2010 til 2014. Og tendensen siger jo så, at det også vil fortsætte ud i fremtiden. Det vi også har konkluderet, det er, at matematik selvfølgelig har den begrænsning, at matematikken ikke kan sige noget om, hvorfor denne her flugt eksisterer, altså hvorfor forældrene vælger at trække eleverne over i privat og over i privat og friskoler. Så der skulle man ind og lave en mere kvalitativ undersøgelse, så man kunne finde ud af, hvorfor denne her flugt sker. Det var alt jeg havde. Hej hej.